Hej Marker. Alle billederne. Jeg ved ikke. Nej, jeg ved faktisk ikke. Det var godt. Men bare sådan, nu har jeg også Bent Axel med. Ja, ja. Hvor gør jeg det? Jeg tager det over af, så jeg spiller videre, og så har jeg tabt på det. Ja, det har du. Ja. Det er fair nok, det er fair. Det er helt rigtigt. Hvad kunne man så have gjort? Kunne jeg have to om? Nej, fordi Jørgen har jo slået til bolden, og du har dømt den ud, ikke? Han skal med samme sige, inden den placerer nettet, ikke? Så skal han sige af. Eller? Han slår på den, spiller på den. Så kan det ikke bagefter komme og sige af, ikke? Men det var også derfor, jeg ikke blandede mig, fordi jeg kunne høre det. Ja, nemlig. Det var jo en meget afgørende bold. Ham der reserven på Lær, han har ringet, han kommer, han har fået fri. Så han vil gerne spille en single nu her. Ja, det er fint. Tager du ham først, og tager jeg ham bagefter? Jeg tager ham ikke. Det tager jeg ham. Var det ikke ved 40-30 den der bold? Jo, det var det lige præcis. Ja. Nej, det var ved... Nej, A30. Det var ved A30. Det var A30. Ja. Men for fanden, I må da være lidt træt af, ikke det? Nej, det er ikke noget, det betyder ingenting. Der er ændring af programmet. I skal spille næste single her lige umiddelbart om 5 minutter. Og 2 timer og 10 minutter. Ja. Prøv at se, de andre, de spiller også stadig. Hvorfor vil du i 3 sæt, Michael? Kunne du ikke... Men jeg synes nu, vi er jo kommet hele vejen fra Aarhus op. Ja, så er det rimeligt nok, og gode baner. Førte du ikke 40-15? Noget bedre end Aalborgs baner. De har en god banemand her. De har en rigtig god banemand. Førte du ikke 40-15, da du så 6-5 til i første? Jo, det gjorde. Jo, det gjorde. Ja, og du havde 2 kæmpe chancer. Jo. Men vi skal op på tiden, ikke? Vi har også betalt for det. Ja. Out and out. Sådan, godt spillet. Ja.